Rapporten konkluderer, at vores medlemsvirksomheder er forskellige steder, når det gælder investeringer i ny teknologi og det at bruge ny teknologi i forhold til betjening af deres kunder. En fællesnævner for alle vores medlemmer er, at de er afhængige af, at de rammevilkår, der er, altså den lovgivning og regulering, der er, den er så agil og fleksibel, at man kan tage den her nye teknologi til sig. Så en vigtig opgave med den her rapport, det er at tage den under armen og tale med de relevante ministre og ministerier og myndigheder og have en dialog med dem om, hvad betyder det her for den regulering, der skal være af revisorbranchen. Og det ligger jo lige for i forhold til automatisk erhvervsrapportering, hvor man forbereder en ændring af årsregnskabsloven og tage den her rapport med under armen og tale med Erhvervsstyrelsen om, hvordan kan man indrette reguleringen, så revisorbranchen bedst kan understøtte et ordentligt erhvervsliv. I forhold til de store virksomheder, så handler det jo meget om, at den nye teknologi, der er, at den ikke bliver hæmmet af, at reglerne eller fortolkningen af reglerne eller den måde, man fører tilsyn på, lægger barriere for at bruge ny teknologi. For eksempel så er en stor del af revisionen baseret på, at man tager stikprøver. Der er i dag mulighed for at bruge dataanalyseværktøjer og andre værktøjer, der gør, at man kan se hele populationen. Så det at stille krav om, at man har taget et givet antal stikprøver, det er ikke relevant længere. Og det skal vi jo bare sikre os, at myndighederne i deres tilsyn med revisebranchen har det for øje. Så det vil være et andet indsatsområde. Men grundlæggende så vil jeg jo tage rapporten nu, tage den under armen, og så vil der være en række møder med vores medlemmer rundt omkring i landet, hvor vi vil præsentere resultaterne af rapporten. Og jeg håber selvfølgelig også i den forbindelse at få nogle indspark og nogle input til, hvad vi kan gøre for at understøtte de forskellige dele af revisebranchen. En konklusion er meget klar, både i den her rapport, men også i den analyse, vi fik lavet af revisebranchens digitaliseringsparathed, nemlig at der er en stor efterspørgsel efter nye kompetencer i forhold til ny teknologi. Og derfor vil vi i løbet af år præsentere et særligt uddannelseskatalog med en række kurser i ny teknologi, hvordan man kan bruge det i forhold til rådgivning og servicering af virksomhederne. Nu vil rapporten blive gjort færdig og lagt op på vores hjemmeside, og jeg kan kun opfordre vores medlemmer til, at de går ind og læser rapporten, og vi sidder klar ved vores PC'er og vores telefoner til at tage mod spørgsmål og kommentarer til det. Vores væsentligste opgave det er at sikre, at revisorbranchen har de rammevilkår at klæde på til at tage den her teknologi til sig, som rapporten siger, det er muligheder, det er ikke trusler.